Det er beskidt på turen, så. Det har været en lang tur. Kan de køre igennem fra aften? Var der nogen, der sagde hår? Så kan det nye horn på den der komme igen, hva'? Ja. Det var der en hilsen, der lige var, hva'? Ja, der var der horn på. Ja, sgu da horn, der lige der. Det var ikke alt det der tøser. Nej. Jeg må stadig høre så godt, ja, det er sgu fint. Det var lige før, vi fik blæst bagved.